Hejsa. I dag er vi redaktør for Beton TV gået sammen for at vise jer, hvordan man kan lave lifehacks på uni. I en episode, der hedder... How to Uni. Ta-da. Jeg har et super godt tip til dig, hvis du heller aldrig kan finde din cykel, når du kommer ud fra en forelæsning. Hvis man sætter et lille fancy bånd på, så er den meget nemmere at finde blandt alle de andre. Tekniske fakultet, så kan du låne skruetrækkere, skruenøgler, limpistoler, fil, alt hvad hjertet begærer, oppe i SDU's egen bibliotek. Ganske gratis. Nu er det, hvis du lige har en IKEA-reol. Over på tekniske fakultet, der har de store kaffemaskiner, og det fede ved dem er, at der er faktisk gratis kogende vand. Så hvis du har instantkaffe eller te med, så er der lige nogle SDU-penge, der er sparet nogle sweet dollars. Så det var det. Så er der også åbnet det her nye, super nye fancy sted, der hedder ved siden af. Hvorfor hedder det det? Det er fordi, det ligger lige ved siden af nedenunder fredagsbar. Der kan man få super lækker kaffe, og der vil de også rigtig gerne have, at du tager dit eget glas med. Og som I kan se, så er der super hyggelig stemning her. Så ja, det er måske et oplagt sted til at date.